Christian, hvad er vi i gang med at bygge? Vi er ved at bygge vores bund, og jeg er nødt til at spørge dig, tror du det, vi skulle have den stå på størrelse med en bærbar, ikke? Var det ikke det, vi kom frem til? Jo. Vi har lavet en katapult, som tager udgangspunkt i en slangebøsse. En slangebøsse, alle ved, hvordan den ser ud. Vi har taget den samme model, og så har vi hægtet lidt ekstra på, så den sidder fast hen i enden, så vi bare kan affyre den. Og så sidder den så fast på noget, som er meget stabilt, så den ikke ryger hele helvede til. Og så vil vi prøve at justere den efter, hvor den skal ramme, og hvor langt den kan ramme. Og det er vores katapult. Okay, det lykkedes! Til vores arbejdsgruppe har vi valgt at følge en systematisk metode til at bygge selve vores katapult op. Vi startede med at indrette vores projektrum, og så følger vi den checkliste, som blev givet i går i vores idéfase. Så i samarbejde med hele den sammensætning af processen har vi udarbejdet en idétegning og udarbejdet en væg, som Christina har stået for at sammensætte. Tammy har stået for at være idémand til selve byggelsen af vores katapult. Simon har været medhjælper til byggelsen, og Christian er hovedansvarlig til at bygge selve den her katapult. Den anden Simon, han har også været medhjælper til at bygge katapulten, og jeg har stået for at sammensætte selve den her video, som I ser nu. Sig til. Vi har vores katapult her, som vi rundt af reglerne, så har vi lavet den på to måder. Den ene måde, det er en normal slynge, sådan her, så vi bare kan skyde afsted. Og den anden, det er en katapult med en kastarm, sådan her. Og så, vi har de her bjælker heroppe til at holde vores elastik til, som er der for, at vi kan bruge vores katapult. Og så har vi sat de her til afstiver på, for at de kan stå op, og så den her på også, for at når vi trækker, at den ikke vælter den vej, og at de går ud her, så når vi giver slip, at den ikke vælter den vej. She expected